Hvad er der sket inde på skolen i dag? Altså, vi fik bare at vide, altså lige pludselig ringede der sådan en klokke, og så fik vi at vide, at vi skulle gå ud, fordi der var kommet sådan noget, altså der var sket sådan noget med sikkerhed derinde. Og så kom vi alle sammen ud, og så stod vi ude på sportspladsen i mega lang tid, og så fik vi at vide, at vi skulle gå ind i stadionhallen. Og så kom politimanden og sagde, at vi skulle ikke være bange, men vi måtte ikke gå ind på skolen, fordi at ellers ville vi få, blive anholdt. Anholdt, ja, og taget med politi. Og så har I været inde i stadionhallen i et par timer nu, eller hvad? Nej, vi har været inde i et kvarter. Ja, altså vi var ude på sportspladsen i en time, og der var ingen lærer, der vidste, hvad der var sket. Og politiet fortæller sig. Og så, men nu har I fået at vide, at der var en bombetrussel. Ja. Er I så bange nu? Nej, for de forklarede os, at det var ikke sådan, altså, der er mange idioter, der bare siger det. Altså bare fordi de selv synes, det er sjovt, for at gøre andre bange, men vi tror altså ikke på det. Der er en del af de små og flygtninge, der bliver bange, og det synes vi selvfølgelig er synd, men altså, jeg i hvert fald. Men I står hundefrys, har I ikke fået jeres tøj med? Nej, og det har vi ikke. Går Så bliver vi anholdt. Nej, det har vi ikke. Det er godt.